Hej og velkommen. I dag er det AA396, som vil vise jer, hvordan I laver en Minecraft server med Bukkit og plugins. Starter med at lave en ny mappe. Den kalder jeg bare YouTube server. YouTube serveren. Ja, det er jeg ligeglad med, om jeg har stået det rigtigt. Pointen er bare, at der skal være et navn. Så går I herind. Jeg ved godt, det er beta-version, men det er fordi, der er et eller andet galt med Bukkit. Hvis jeg for eksempel lige klikker her, så er der bare, så står der, at den ikke gider. Derfor downloader man bare beta-versionen. Den virker stadig. Klikker man her. Klikker behold. Venter lige de der 10 sekunder. Nå. Imens kan vi gå herind. Jeg går ud fra, at de fleste har Windows, derfor kopierer vi bare den her. Ellers Linux, så er det den her. Jeg har jo selv Windows, derfor kopierer vi den. Trækker vi den her, Bukkit, herind. Laver en ny mappe, eller en nyt tekstdokument. Behøver ikke at kalde det noget. Kopierer vi bare det her. Og så kopierer vi den her. Og så klikker vi gem som. Klikker vi alle filer. Så skal den hedde start.bat. Bat skal være der. Så klikker jeg gem. Så klikker omdøb på den her. Og så sætter vi bare det ind, som der lige er blevet skrevet. Som vi lige har kopieret. Og så kan vi egentlig bare slette den her. For hvis vi skal ind og redigere i det der, kan vi bare højreklikke på den her og klikke redigere. Kan vi bare klikke redigere herinde. Så klikker vi start. Mainfest. Ja. Så. Ja, jeg ved ikke helt, om jeg har fået sat Java ind, men den her fikser jeg lige. Jeg er tilbage lige om lidt. Og jeg er tilbage. Jeg ved ikke helt lige, hvad der var galt, men please wait. No, you need to agree the EULA. Nå, det her så, fordi så skal man videre, så lukker den bare igen. Men så skal man ind i den her, og sætte den her til true, T-R-U-E. Det er noget af det nye Bukkit. Kan man klikke start igen. Og komme videre. Og så begynder verdenen at komme. Spawn area. Men det er den her server, jeg vil arbejde fremover med alle de plugins, jeg laver. Så alle de plugins, jeg sætter på og alt sådan noget, dem beholder jeg på. Og så, så er det den samme server, jeg hele tiden bruger. Så ved jeg også, hvilken version det er. Den her. 179-ro.2. Meget vigtigt. Så klikker vi. Eller vent. Jeg kan lige prøve at gå ind på den først. Stopper den her video. Og så går jeg ind i Minecraft nu. Og så er jeg her. Så klikker I bare forbind direkte. Skriver I localhost. Jeg har allerede skrevet det, og det gemmer den. Klikker I
deltage i serveren. Og så er vi her. Og så er vi herinde. Se. Og så kan vi skrive. Så det her konsolen. Den kan se alting. Også hvad man skriver. Kan man skrive op 02 Andreas. Oppet. Men så er jeg så en Minecraft-server. Det var sådan jeg tror der er lige lidt mere. Og jeg kommer op. Og så skal vi ind og redigere i serverens properties. Der kommer jeg ind lige om lidt. Så er jeg her igen. Måden I går ind i serverens properties er, I klikker på den her. Dobbeltklikker på den. Ja, det er .properties, men så højre klikker på den. Så jeg bruger bare Notepad++ til at redigere med. Nej. Herinde så kan vi så redigere, hvad motivet skal være. Spawn protection, hvad den skal være. Max players, game mode, command blocks. Den sætter til true. Og PvP, hvis der skal være det, inde på serveren overhovedet. Online mode, den skal være der, ellers kan man ikke komme ind på den. Spawn animals. Eller flight, det ved jeg ikke helt hvad er. Serverens port, den skal ikke redigere. Level type. Ja. Og serverens IP, den skal ikke redigere ved spawn NPCs. Ja. Whitelist, hvis der kun skal være nogle spillere, der kan komme ind på serveren, og ikke alle. Sætter den til false. Hardcore, bare false. True. Ja, hvis der skal være en texture pack på. PvP. Om der skal være monstre til. Commando blocks. Hvilken game mode man skal være i, når man kommer ind. Player. Idle timeout. Har bare sat den til 0. Max players. Har også bare sat til 20. Spawn monsters. Ja. View distance. 10. Spawn protections. Den kan man bare ændre til hvad det skal være. Har den bare på 16. Emotet. Det er simpelthen det der står. Det er det der står. Der for at tage den her. Det er det der står lige her. Når det er. Det kan man så ændre til hvad som helst. Så kan man skrive YouTube server. Men så det var det. Klikker man stop. Gemmer den. Og kan man starte den igen, og så er den gemt det. Men det var bare lige den her tutorial til hvordan man laver en Minecraft server. Like og subscribe. Jeg håber I kunne lide videoen. Og ja, der kommer flere videoer med plugins og alt sådan noget. Hvordan man sætter ranks op og alt sådan noget. Og mob arena og multiverse core, hvordan man får flere verdener. Multiverse portals. Multiverse inventories. Alle mulige plugins. Men det var det. Hej hej.